Godmorgen, Thomas. Godmorgen. Hvor er vi henne? Vi er ude at se på morgenstunden her ved Olodo. Eller Rock. Ears Rock. Og det er jo rigtig fantastisk. Vi har også en rigtig flot hende her bag ved os. Hvad er klokken? Klokken er lige omkring lidt over syv, kvart over syv, tror jeg. Hvad tid er vi været op i dag for at se det her? Klokken kvart, halv seks? Ja. Halv seks stod vi op for at se det her. Så det bliver da astonish. Og se en smuk himmel, vi har. Så det er den står på i dag, det er at se morgenstunden her, og så skal vi ud og se gå ud ved Olgas. Det glæder vi os til. Og vi har sovet under stjernerne i nat udenfor. Ja, uden dørs, og det har været pisse koldt. Nej, jeg har haft omkring, det godt. Jeg tror, vi har været nede omkring 4 grader i nat. Ja. Godmorgen, Olodo.